Unity, det består af produkter, hvor perforeringerne kører helt ud til kanten. Fordelen ved at køre perforeringen ud til kanten, det er, at vi øger nogle af de kendte egenskaber, som er i produktet. Og en af de væsentlige egenskaber, det er det akustiske. Og når man øger hularealet, så øger man lydabsorption, men man øger også lyddiffusion. Og begge dele, det er rigtig godt for indeklimaet. Det øger taleforståeligheden. Derudover vil man se, at produktet har nogle meget skarpe og veldefinerede kanter. Der har vi kigget meget på den æstetiske del af produktet, og har fået det til at fremstå meget, meget skarpt i sit udtryk. Og man vil også se, at overfladen, selvom det er skarpt, så er det jo ikke sådan, at der er nogle ting, der sætter sig i overfladen på nogen måde. Vi har stadigvæk et glat udseende overflade. Produktet, eller produkterne, som man nok skal kalde dem, den består af 3 design. Det består dels af et pixel-design, som er 3x3 mm huller. Den består også af et, som er 4 mm, altså runde huller. Og så har vi et, hvor at hullerne sidder mere spredt, så nærmest stjerneagtig himmel.